Jeg vil gerne have lov til at sige rigtig, rigtig, rigtig mange gange velkommen til jer alle sammen. Det er skønt, at der er så mange mennesker. Klokken er 2, og det er nu, det er nu. Det er nu, vi skal skive ud i vandet, og jeg vil gerne lige kort fortælle lidt om, om arrangementet her. Som substitut for museets direktør Tina Damgaard Sørensen, som desværre måtte melde afbud i dag, og på vegne af Vikingeskibsmuseet selvfølgelig, og af Skjoldungelandet, vil jeg gerne sige velkommen til fødevareministeren Mette Gjerskov, og jeg vil gerne sige velkommen til alle de særligt indbudte, og jeg vil selvfølgelig også sige velkommen til alle museets gæster, som er mødt op i dag. Programmet her, meget kort fortalt, er, at når jeg er færdig med at stå her og sige noget, så rykker vi båden længere frem, så må I gerne her foran være give lidt plads til de folk, som står omkring båden, flytter den flyttet frem, så den er klar til at blive søsat. Herefter så vil Mette Gjerskov og Poul Bjerre Christiansen, som er projektchef for Skjoldungelandet, holde søsætningstale i omvendt rækkefølge. Så vil Mette herefter vil Mette Gjerskov give båden sit nye navn i vand fra Roskildes kilder. Og så spiller Roers Felegilde et lille stykke musik, hvorefter vi går direkte over til at søsætte den nye båd. Så bliver båden trukket over til den lave bro, så alle de folk, der står over ved den lave bro, bliver nødt til at flytte sig, fordi vi skal have noget ballast, noget sten i båden. Inden at den så bliver fyldt op med folk, som har haft noget med projektet at gøre på den ene eller den anden led, som så tager en tur rundt på fjorden, en kort tur på fjorden, og det er bådbyggere, sejlmager og alle andre, der har haft med båden at gøre. Og i den forbindelse vil jeg gerne sige tak til de bådebyggere, som har bygget båden. Det er Ture Møller, Biver Andersen, Malte Solhøj, Martin Rode Verdal, Hannus Jensen. Og væveren, som har vævet uldsejlet, som ligger herovre ved årene, der er slået op. Anna Nørgaard, vores smed, Frederiksen, sejlmager Jørgen Bohlmann og rebslærerne Carsten Hvid og Peter Jensen. Og Bjarni Sørensen. Og til vores allesammens grove eminence, skibsrekonstruktør Erik Andersen. Og selvfølgelig en tak til alle naturskolens elever, som har slæbt og gjort ved, hver gang vi havde brug for det, når vi var i skoven og hive grave rødder op osv. Og i her de sidste par dage har de fanget en bunke masse sild, som de har stået og røget herovre under halvtaget. Og til sidst en tak til Marie Krog Nielsen, som har tilrettelagt det gode vejr. Og alt hvad der ellers er at spise lidt her i dag og ellers i hele efterårsferien her. Når vi har været ude at sejle en tur rundt på fjorden, så er klokken vel blevet omkring 15, og så kommer vi ind igen. Og herefter så er der altså mad og drikke til alle, i hvert fald så længe lager haves. Så velkommen til alle. Jeg håber, I får nogle hyggelige timer hernede. Ja. Værsgo at trække båden lidt frem. Jeg går lige herop, så jeg kan se noget. Stop. Mit navn er Poul Bjerre, og jeg har fornøjelsen af at være projektchef på Nationalparkprojekt Skjoldungelandet. Og det er jo en fornøjelse at være det, når man er en del af det at gøre det muligt, at Vikingeskibsmuseet og Roskilde bygger endnu et vikingeskib. Fordi vi har været medfinansieret til det her, og grunden til, at vi gør det, det er, at et sådan vikingeskib vil være en fantastisk måde at formidle fjorden og dens natur på. Så alle kan komme ud og få en oplevelse af naturens elementer og naturens kræfter. Det er det, der ligger bag. Må jeg lige sige 2 ord om Nationalparken. Altså, det er jo sådan, at Lejre Kommune og Roskilde Kommune gennem snart en hel del år har kæmpet for, at vi skal få udpeget en nationalpark her i området. Og det gør vi jo på baggrund af de enorme og forskelligartede naturværdier, der er, som karakteriseres ved især 3 hovedlandskabstyper, der indgår, nemlig skovhøjlandet inde midt på Sjælland, på toppen af Sjælland.
det vi kender som Valsøskovene. Der starter vores nationalparkafgrænsning. Og så kører det ind over herregårdslandskaberne i Lejre Kommune, hvor det hele er landskabsfredet. Det er faktisk Danmarks allerstørste landskabsfredning samlet set, vi har derinde, med alle de hen gemt der. Og meget spændende naturelementer, der ligger i landskabet. Og så går det ud i fjorden, som måske så er på en måde en slags juvel i den her sammenhæng. Roskilde Fjord er omkranset af Natura 2000 områder, og i sig selv et vigtigt internationalt fuglebeskyttelsesområde, altså den nordlige del af parken. Og det går helt op til der, hvor skuldelevskibene, hvor et af dem bliver rekonstrueret, og vi ser her i dag, blev fundet for 50 år siden. Det er afgrænsningen, og meningen med at blive en nationalpark, det er, at man får gode statsmidler, får lov at dels kanonisere området, og dels kan sørge for, at naturen får mere plads, og den får mere dynamik, og den får det bedre, sådan så det hele bliver endnu mere mangfoldigt og glædeligt, og det vil myldre med liv og fuglekvidder. Roskilde Fjord, som vi skal sejle på, jeg synes, jeg lige har lov at lyst at nævne en enkelt ting. Vi kender alle sammen havørnen, men faktisk er den også kendt for de ufatteligt mange andefugle, vi har. Og ligesom man i Vadehavet har sort sol, så kalder vi det sort måne her. Når 10.000 vis af andefugle letter fra søerne og flyver ud på fjorden og omvendt igen den tidlige morgen og den sene aften om vinteren. Og hvis månen er oppe, så kan den blive helt væk faktisk. Forprojektet til at blive en nationalpark, og nu nærmer vi os skibet, det hedder Skjoldungelandet. Og med det, der har vi lavet en del projekter, der sådan har vist, hvad det betyder at være nationalpark. Vi har lavet noget naturgenopretning ude i Bosum Skov, en helt ny stor gammel eng er blevet reetableret osv. osv. Og vi har etableret en 30 km lang trekkingrute fra Roskilde Domkirke og ind til Skovhøjlandet midt på Sjælland. Og den går faktisk lige forbi vikingeskibene her. Og det tredje spor, vi kører på, det er rigtig god formidling. Vi har været med til at bygge dødeskibet ude i savnlandet Lejre. Skibssætningen, den første, der er rejst siden vikingetid. Og nu har vi så også fornøjelsen af at være med til at gøre det muligt at bygge endnu et vikingeskib i konstruktionen hernede. Ordentligt købet i en ny fortolkning af et af de gamle. Det er dejligt at være i Skjoldungelandet og have med det at gøre. Hvorfor har vi kaldt det Skjoldungelandet? Det er fordi det landskab, jeg har beskrevet her, det er det landskab, hvor den største danske kongeslægt i oldtiden, dem vi kalder skjoldungerne, de havde deres domicil. Ude ved gamle Lejre boede de. Kong Skjold ankom i et vikingeskib på et stort skjold. Han var søn af Odin, og han begyndte så sammen med gudinden Gefion og føde de kongesønner, som så blev til den 500 år lange skjoldunge slægt. Det var jo traditionen dengang, der var almindeligt brugt, at guderne sendte deres sønner på jorden for at gøre godt for et udvalgt folk. I er de udvalgte og efterkommerne af dem. Det var her, han regerede i Lejre. Selvfølgelig er det jo bare skrøner og savn. Men ikke desto mindre har arkeologerne over de sidste 25 år fundet oldtidens allerstørste bygninger, kongehaller ude ved gamle Lejre, på størrelse med Amalienborg-paladserne, og de vigtigste og fineste sølvfund, blandt andet af Odin. Så måske, og det tror vi mere og mere på, er der mere om snakken, end man skulle tro. Og I skal lige pines med at holde ud og høre én ting mere, for det har med det hele at gøre. Skjold. Det er en ny teori, der er opstået i forbindelse med, at ligesom hele sagaen ser mere og mere sandsynligt ud, at der er en kerne af sandhed i den. Måske er det vel egentlig nok ham, og ikke sæler, der har lagt navn til landet Sjælland. Skjoldland. Saxo staver ham Sjølt. Sjøltland. Sjøltland. Sjælland. Det er jo det. I som sjællændere er altså efterkommere af kong Skjold, kan man sige, i og med, I er sjællændere. Nyd det lige et øjeblik og mærk, hvordan blodet ruller i jeres årer her. Det er stort, det er stærkt, sådan skal det være. Tilbage til skibet, som vi glæder os til at få afsløret af fødevareministeren om et øjeblik, hvad det skal hedde. Skibet, og nu snakker jeg nationalparkprojekt igen, det er jo et stykke natur. Det er træer fra skoven, som er hugget ned og skåret op og sat sammen på en ny og kunstnerisk måde.
Det er får, heste og andre dyr fra marken, som har leveret uld til sejlene og reb og tovværk osv. Og fra jorden er der kommet malm til at lave de her sømnagler og ting, altså, der får det hele til at hænge sammen. Så det er altså en kunstfærdig måde at tage noget natur, sætte sammen på en anden måde, og så kunne bruge det til noget brugbart. Det er ren økologi, det her. Og det vil sige, at det skib, som vi nu skal søsætte, det er altså forhåbentlig bæredygtigt på mere end én måde. Og det bliver rigtig spændende at se det. Jeg synes, at vi, inden jeg siger den sidste ting, skal give en rigtig stor hånd til Vikingskibsmuseet og til de medarbejdere, som har lavet det. Og så fantastisk smukt og så godt. Er I med? Sammen med mig, så lad os give dem et bifald. Jeg er blevet bedt om lige at sige en lille ting mere, og det er altså bare... Sorry. Skæbnens ironi, det har ikke noget med det her at gøre, det er lige et lille mellemspil. Det er sådan, at gennem de sidste... siden 1982 har det været sådan, hver gang et skib er blevet søsat, så har der været spillet musik til det. Og det skal jeg bare lige sige, det er en tradition, vi så fortsætter her. Og der har altid været lige så mange violiner, som der har været over til skibet. Og derfor har vi i dag, det står over på kajen her, 14 unge violinister, som skal spille et stykke til skibet, når det er kommet lidt længere frem og efter Mettes tale. Byd også velkommen til dem så. Tusind tak, Paul. Og tak til jer alle sammen. Jeg har simpelthen glædet mig sådan til at komme i dag. Det er jo en ære at få lov til ikke bare at være med til søsætningen, men også at få lov til at navngive et skib. I har bygget et vikingskib. Det er jo simpelthen så sejt. Men jeg ved jo også, at der har ligget knokleri bag. Flere år har det taget med surt slid og hårdt arbejde. Og for det her skib bygget, det er jeg meget imponeret over. For jeg ved jo, at for hver gang I høvler og skærer og hvad I gør, så bliver I klogere. Og hver gang vi andre, vi ser skibet, så begynder man at stille alle de her spørgsmål for alle os, der bor her i vikingelandet, der bor i Roskilde og omegn, som ser resterne af vikingernes liv og levned, som ser skibene en gang imellem uden på fjorden, så stiller man sig jo nye spørgsmål. Hvad tænkte de dengang? Hvad gjorde de? Hvordan byggede de skibene? Hvad spiste de? Ja, det er jo faktisk også noget af det. Det er jeg jo glad for som fødevareminister. At det er også noget af det, som vi faktisk på Vikingskibsmuseet i dag tager op. Tørret fisk, saltet fisk, perlebyg, alle mulige spændende ting i ny nordisk vikingemad, som skal afprøves i dag. Der er mange spændende ting. Fisk, jeg er jo også fiskeriminister. Og jeg ved, det her det er jo et fiskerskib, så jeg er ikke sikker. Jeg tror ikke, de skal have GPS og videoovervågning her på skibet. Men det er jo en fantastisk mulighed for at se den fiskerikultur, som vi jo altså også har haft i Danmark i tusindvis af år. Det er jo Vikingskibsmuseet og Nationalparkprojektet Skjoldunglandet, som har gjort det muligt at få det her skib. Og dem vil jeg gerne sige mange, mange tak til. Vikingskibsmuseet har undergået en fantastisk forvandling, siden jeg var barn, hvor jeg må indrømme, at jeg synes, det var lidt kedeligt, når jeg var her. Men det er det jo bestemt ikke mere. Det er et utroligt museum, som har forstået at udvikle sig og forstået at tiltrække alle os som borgere til at komme og følge vores historie. Jeg håber også, at Nationalparkprojektet bliver til noget. Jeg brænder for, at vi får en mulighed for også at sætte naturen og alle de flotte ting, Paul talte om, i spil. Men skibet, og skibet, som handler jo om Skjoldungelandet. Der er det sådan, at der er en sang, jeg kender fra, da jeg var barn. Jeg bad altid om, at vi måtte synge den i skolen. Det er Grundtvig. Og den handler faktisk om Skjold. Den starter. I gamle dage, der var engang, det danske folk var i kongetrang. Altså, det er jo drama. Det er jo virkelig drama, men det bliver værre. For de gode græd og de onde lå, hvor ingen hegner kontorene gro. Altså selv da jeg var barn, synes jeg jo, at det måtte være helt vildt at bo i sådan et land på sådan en tid, hvor man savnede en konge. Og så kom der, siger Grundtvig, for en snække for fulde sejl med løvehoved
og hjertespejl. Så var danerne reddet. Skjold var ankommet som ene barn på et skib. Han blev gjort til konge, og han skabte slægten Skjoldungerne. Det er en fantastisk historie. Vi deres efterkommere, vi kan her se, hvad det er, de har kunnet udrette. Vi kommer i dag også til at kunne smage på, hvad de har kunnet udrette. Tillykke til Vikingeskibsmuseet, og tillykke til os alle sammen med det nye skib. Tillykke. Thank you.
være, hvis vi lige kan tage et billede, så må det gerne lige få lidt varme. Så ser man det. Så kan jeg altså ikke se. Prøv at se, Vibeke også med, kan se. Hun har også været med til at lave den, sagde hun. Eller været med til at lave noget af den. Prøv at kunne være med til at bygge den. Jeg ved, at den føder. Ser du? Jeg synes simpelthen, det er så godt, den bare lige kalder lige rundt, og så kan de lige styre den ene vej og den anden vej. Holger, du holder lige op, ikke? Ja, men det er fordi, de bliver bevidste, så er der langsomt. Ja, men velkommen ombord. Vi skal ud og sejle. Og det er jo en jomfrejl, så til alle, der ikke ved det. Herude, bag ved turen, har vi skyder på vores side. Ture, slagover. Herovre, bag ved Mette, har vi slagover på side. Så vi lige har fået lagt over nu, så vi lige en kort filmproduktion. På et bagbords side, du må gerne tage en over på et bagbords side. Med til at repræsentere spillesiden med det. Er der sådan en rigtig? Det er der nu. Birgitte Jersø, du har valgt at være med her i forbindelse med søsætningen af Skulle Leve 6, og du laver vikingemad. Ja. Kan du ikke fortælle os lidt om, hvad det er, du laver? Jo, det er en fiskesuppe med laks og rødfisk, og så er der køvel, og så er der pastinak og majruer i.
Og så kommer der også nogle boghvedekerner i til sidst, så vi kan drøje maden. Ja. Hvor lang tid skal sådan en suppe koge på den måde der? Et par timer, så sådan, den er rigtig god, ja. Kunne man bruge andet end boghvedekerner? Altså, så skulle det være rugekerner. Altså, boghved og rug, det var og havre. Det var ligesom deres mel, de havde dengang, eller korn, de havde dengang. Særligt, ikke? Så havde man også hvede. Men det er de fineste. Det er den fineste kornsort, for de kunne ikke rigtig vokse i Danmark. Så det var en importvare. Ja. Ja, nu har du laks, men du skal, har jo også nogle laksefiléer liggende der. Ja, det er plankelaks. Der er faktisk fundet nogle brædder, hvor der kunne have ligget en fisk på, mener man. Altså, det er brædder med huller i. Så, og det er meget et nemt måde netop med at ligge den på tværs der, og så med for røgen og for varmen herfra, så bliver de dejlige møre og saftige på den måde. Vil det sige, at tilberedningsmetoden er bare, at de ligger på de brædder og modtager varmen derfra? Ja, ja. Så enkelt, og så kan man krydre den på bagsiden, ikke, med forskellige ting. Der er der enebær og kvanrod og kørvel, som har ligget der. Og så serverer jeg den med skyr, som er vikingernes yoghurt, kan man sige. Sammen med peberrod, som også bliver kaldt Nordens ingefær. Og så med nogle æbler til os. Men skyr er vel egentlig en islandsk nationalret? Ja, men den stammer helt fra vikingetiden. Altså, det er en måde at lave yoghurt på, som er kendt helt tilbage til vikingetiden. Hvordan regulerer man det plus der? Jamen det er, som jeg også siger, at skrue op og ned på det. Det er også at tage brændet lidt væk, eller tage gryden lidt væk, eller tage den lidt op. De her pinde kan man også tage op og ned, så de regulerer varmen på den måde. Det kræver lidt øvelse. Ja, det gør det. Ja. Så fortalte du mig også, at du havde nogle muslinger. Var det også almindeligt? Ja, muslinger, det har man jo spist. Altså, når man finder stenalderbopladser, så finder man bunker af muslingskaller. Og det er fattig, man spiste dengang. Men noget, man også spiste, skaldyr og sådan nogle ting. Så jeg skal lave nogle muslinger med mjød, som var en meget fin drik dengang. Det var ikke en værmandsdrik mjød, for den kommer fra honning, som er en dyr ting. Men muslinger med æbler og mjød, og så kan man lige tage den ned i sin suppe, hvis man vil det. Og dem, der ikke kan lide muslinger, de kan jo bare få fiskesuppen. Så har du bakskuld. Hvad er det? Jeg har bakskuld, der er derovre. Bakskuld med honning, som også er fint. Det er en ising, som er tørret, vindtørret. Og så er den let saltet, og så er den let røget også. Men røget er den, det behøves ikke altid, men ved det, at man hænger den op ved bål og så videre, så bliver den røget i sig selv, ikke? Hvad serverer I så til den? Jamen, der er vi så dekadent, så vi får fint besøg hernede. Så vi serverer den med honning, men ellers så er det en, man har skåret af. Let kunne have med på skib, fordi den kan holde sig så længe. Du nævnte også, at I lavede ost. Ja, så har vi lavet frisk ost herovre. Og hun står med en frisk ost der, med forskellige smag. Det er på kernemælk med nogle krukker, sorte krukker, der har stået ved bålkanten. Og så har vi krydret med mynte, men der har haft vildt mynte her. Og så er der kørvel, og så er der purløg, så er der kommen, og så er der peberrod og hvidløg. Ja. Så forskellige frisk ost, som er og så fundet i grave og som gravgaver, man kunne tage med. Hvordan laver I smør her? Jamen, vi har haft vores hustral til at piske piskefløde. Det var smør og frisk mælk. Det var jo også de riges. Altså det at have frisk mælk i vikingetiden, det var en fin ting at have en ko. Fordi den skal jo også have foder om vinteren, og det er en dyr ting for bønder. Så piske, det er jo bare at piske og piske og piske flødeskum, og så lige pludselig, så er det jo blevet til smør, det hele. Ikke? Og så har vi frisk smør, og så har jeg brugt noget af vallen til suppen også. Det også giver smag, så det hele hænger sammen på den måde. Serverer I også brød til noget af det? Ja, vi har bagt nogle brød på surdej, og det er de fine dej. Og så har jeg de brød, der er fundet, det er ganske lidt af det, men der er der tusind af forskellige slags korn i, fordi de flyver rundt i luften og sådan noget, så man havde ikke bare ren hvedemel eller sådan noget. Så det er forskellige gamle, primitive arter af hvedemel, fordi det er fint. Og så er der rug, og så er der boghvede også.